fordi en gravid panda får god service, så vil en anden panda efterligne en gravid panda, så den også kan få god service. Åh, fuck! Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord The Christian, laver sjov med diverse YouTubere. Den første i studiet er Emma. Hvis video åbenbart er så dårlig, at selv hendes bamse ikke kan kendes ved hende. Men det kan også være på grund af de der creepy serier, at bamsen ikke sidder med. Jeg elsker dig helt vildt højt, så jeg bare lige spørge, har du en kæreste? Jeg elsker dig helt vildt højt, så jeg vil bare lige spørge, har du en kæreste? Men Emma, burde du ikke passe på at have den der alarm op på hylden der? Hvis du nu får den i smasken om morgenen. Tja, i det mindste, så skal du ikke være bange på hende creeperen der længere. Jeg vil gerne være din kæreste. Nej, hvor dejligt. Og så kommer det der klamme kys imellem dem, som simpelthen er for ulækkert at filme. Hvad har du ellers af interesser, Emma? Læse magic. Du burde tage et spil med min far. Okay, nu lyder jeg også creepy. Men han spiller altid sådan her. Christian, vi må være på vagt. Og nu kæft bare, det er meningen, vi skal gemme os. Nå ja. Den næste i studiet er Flames Man 1 med min nye kærlighedsvideo. Jeg troede ærligt, du har fået kæreste på, Simon, med den titel der. Jeg var ved at blive kvalt i min tag. Simon med kæreste på. Men Simons nye kærlighed var faktisk et kamera. Det er da også fint, at han tænder på et kamera, fordi hvis man ikke tænder det, så virker det jo ikke. Okay, det var pisse lamt, det der. Min mor synes stadig, jeg er sjov. Men var det kærlighed ved første klik, hva, Simon? Wow. Men hvis det nu er, at du virkelig gerne vil hygge dig med dit kamera, Simon, på en seksuel måde, hvad fanden er det her så til? Skarpe ører. Ja, Simon, bliver du bare ved med at fortælle dig selv det? Jeg tror, jeg vil hoppe videre, inden Simon og hans kamera får nogle lystige tanker. Den næste i studiet er Benjamin, som er mega glad for at være her. Jeg ved godt, jeg er pisse sej, Benjamin, men du må lige fise tilbage i køen, ikke? Hvis du vil have et selfie med mig, ikke? Ligesom alle de andre. Nej, jeg er faktisk ikke nogen der. Der er kun mig. Men seriøst, nogen burde virkelig tjekke hans kælder for døde lige. Så glad han er. Men i hvert fald, Benjamin vil gerne nævne den mest irriterende i klasselokalet i dag. Stræberen. Jeg behøver jo aldrig at stræbe efter noget, fordi jeg var jo lærerens yndling. Jeg var en rigtig engel. Hvad fuck tror du selv? Jeg har en historie, der kan forklare, hvorfor jeg ikke var en engel. Nu håber jeg så godt nok ikke min lærer ser med. Men jeg er jo gået ud af folkeskolen, så han giver jo ikke en fuck for mig mere alligevel. En gang der bad min lærer ham, der mobber de fleste i skolen, til at tage nogle ordbøger ned til pedellen. Da læreren så er gået, der vælger mobberen at tage fat i mit øre og skubbe mig, og så bede mig om at tage ordbøgerne derned. Fordi Christian, han gør jo alligevel aldrig noget. Du skulle bare vide, pikfjæs. Jeg valgte at tage hævn den dag. Jeg valgte at tage hævn den dag. Så jeg tabte alle bøgerne med vilje og forlod klasselokalet. Da jeg går ud på gangen, der ser jeg så læreren komme tilbage, og da han så går ind i klasselokalet, der hører jeg ham bare råbe af mobberen, mand. Hvad satan har du gang i? Det var Christian, det var Christian. Christian, gud hvor det er, han går aldrig en flue for træet. Og da de så kom ud af klasselokalet, der stod jeg bare der. Det var alt for den episode, drenge og Pelle. Jeg håber selvfølgelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så vil jeg meget gerne vise det ved at give videoen et like. I må gerne dele den med en ven og selvfølgelig kommentere, hvad I synes om videoen, både positivt og negativt. Og selvfølgelig subscribe for fremtidige videoer. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. I må have en fantastisk dag. De næste videoer, jeg regner med at lave, det er Svære Danske Sætninger 5 og med min søster. Så glæder jeg til det. Hvordan var din første gang i en Princess Park? Det var et spøgelseshus. Den kan man komme ud. Der har vi en tøjbog. Hvad? En tøjbog. Er det derfor, folk lige skriger derinde? Ja, det er derfor, de skriger. Vi er halvvejs nu. Halvvejs!